Mark, du fik en pris i går. Ja. Tillykke med det. Tak. Hvad var det for en pris, og hvad fik du den for? Altså, det er en pris, som hedder Årets Gazelle, og den er udstedt af PGA of Danmark, som er en Professional Golf Association af Danmark. Og grund til, at jeg fik den, det er fordi jeg er den pro i Danmark, som har uddannet sig selv mest i år. Vi har en pointsystem, hvor for hver uddannelse man tager, og hver kurs man tager, man bliver uddelt nogle point. Og jeg havde flest point i år 2011/12. Så det vil sige, at du har fået prisen for at stige hurtigst i point i år? Ja, så jeg er den, der har videreuddannet mig selv mest. Og den uddannelse, du tager, det er diplomuddannelse i ledelse? Diplomuddannelse i ledelse, ja. Mark, du er ansat i Haderslev Golfklub. Ja. Vil du ikke prøve at fortælle lidt om, hvad det er, du laver i klubben? Jeg er ansat som chef golftræner i Haderslev Golfklub. Så jeg har lidt af en blæksprut job. Jeg er både butiksejer, og jeg har en golfproshop, som er her. Og vi sælger udstyr og vejleder kunder og sælger undervisningsteamet. Samtidig som det er, jeg er cheftræner for Haderslev Idrætsakademi, hvor vi har en golflinje. Og så Haderslev Idrætsklasse, hvor vi har en golflinje for 7. til 10. klasse, eller 7. til 9. klasse. Det er i starten af marts, og hvis golfsæsonen starter snart. Det gør det. Kan du mærke, hvordan folk går og glæder sig? Absolut. Altså, golfsæsonen starter officielt 1. april, men allerede nu kan vi sige, at parkeringspladsen er fyldt med biler. Bare solen kommer frem, og der er lige et par varmegrader, så er folk glade. Så vi ser rigtig frem til en god sæson, ser frem til varme vejr og godt golf. Idrætsklasserne og Idrætsakademiet, de har været inde i en gammel fabrikshal, hvor vi har lavet et golfcenter. Yes. Kan du mærke på dem, at de begynder at glædes til at komme ud på græsset? Ja, men det er ligesom at flok køre. De vil gerne ud på græs så hurtigt som muligt. Så det kan vi godt. De er færdige med deres teknik, bearbejdelse, kan man sige. Og nu glæder de sig til at komme ud og få det hele sat i action. Tak for snakken.